Hej alle sammen og velkommen til den her video. Den her video, det er en vlog, hvor vi skal over hente Trine i København, efter hun er kommet hjem fra Australien. Og jeg beklager, jeg kommer nok til at se lidt grim ud og sådan noget på grund af corona, og man gider ikke gøre så meget ud af sig selv. Men jeg håber, I vil se med. Følg med her. Ja, vi var lige matas, fordi HK hun skulle have en parfume, og nu er vi i Bilka. Vi står hen ved deres IT-afdeling. Skal jeg købe den her spluttede kommentaren? Down in the comment. Den der har jeg her. Den gik i stykker. Der var en af den kærende ledning i, der brændte den af. Ekspedition til havemøbler. Jeg gentager ekspedition til havemøbler. Ja, jeg kan da godt få et job her. Ja, det kan du slippe. Så har vi skulle være ind og handle. Nu skal vi over på Markedutten. Vi har egentlig ikke handlet noget. Vi har bare købt parfume. Nu har vi lige været på Mac'en. Og man må ikke sidde inde og spise på Mac'en, så vi sidder i bilen. Namme. Så har jeg lige været i bad, og jeg skal til at barbere mig lidt. Jeg har lidt skæg, jeg ved ikke, om I kan se det. Og så i morgen skal vi hente Trine i lufthavnen i København, fordi hun kommer hjem fra Australien. Så mig og Lotte, vi skal køre hele vejen til København og hente hende, og så skal vi sidde i karantæne i 2 uger, fordi det siger regeringen, man skal, når folk kommer hjem. Nu vil jeg lige barbere mig. Jeg har næsten ikke mere barberskub tilbage. Så har jeg fået barbermer. Det er bare sådan en barbermaskine her. Jeg ved ikke, om I kan se det. I kender det nok. Bare sådan en almindelig skraber her. Og så bruger jeg det her barberskum. Det synes jeg, det fungerer godt. Og så skal jeg have min creme på. Den her fra L'Oréal Paris. Det er bare lige sådan til ansigtet for at give det lidt liv. Så det ser lidt ung ud, og ikke ser så gammel ud. Ej, det ved jeg ikke. Det er bare noget, jeg brugte dengang, jeg fik bums. Og så har jeg bare brugt det lige siden, fordi min hud har vendt sig til, at det skal have creme på. Så hvis jeg ikke får det, føles min hud bare helt tør. Hold da op, jeg ser bleg ud. Vi har lige tanket, og ja, de kunne ikke helt blive enige om de 2 hekse, hvornår at Trine hun skulle komme hjem. Nej, det kunne hun heller ikke selv. Det var da smart. Skal du bare ikke se, hvor hurtigt du kører, eller? Nej, det er jo bare... Ja, vi skal hente Trine i lufthavnen nu, og klokken den er lidt over 12, tror jeg. Ja. Nej, lige en kvart i 12. Og vi må ikke køre mere end 110. Det var lige vinduesviskeren, der startede. Vi er kommet til Sjælland. Nu er vi lige stoppet på 7-Eleven, fordi at vi skal strække benene og have noget vand. Alt for lille. Det står der godt kostet. Der står det. Filmer du dig eller mig? Hvad? Filmer du dig eller mig? Vi er kommet til lufthavnen, og solen skinner. Ja, der er godt vejr i dag. Ja, UV-indeks på 3. Så venter bare på at Trine, hun kommer. Men mens vi står her og venter, så står jeg lidt på Tinder. Jeg lige driver for tiden. Lige for driver tiden lidt. Ja, jeg går her med min vand. Så vi har glemt at tage flag med. Nu finder vi os. Så vi finder et flag på mobil. Så er vi klar. Ej, der er virkelig godt lys her i dag. Ja, der er dejlig sol. 20 minutes later. Så har vi fået hentet Trine, og de græder begge to. Du kan ikke få mit data til at virke, og jeg er sur. Mor, hun snakker lidt.
Jeg har købt salami-sticks. De stikker. Ja. Men så er det, hun købte ærger, grønne ærger. Og en laksefrikadeller. Ja, jeg ved ikke lige, hvad hun vil med frikadellerne. Hun kan jo ikke varme dem. Nej, de smager da godt, de smager lidt smule. Nu er vi kommet hjem, og jeg gider ikke lige til at filme mere sådan en rigtig dag. Jeg er lige stået op, klokken er næsten 12, og det er mandag i dag. Jeg ved godt, at mit hår sidder dårligt, men det er fordi, vi alle sammen trænger til at blive klippet, ligesom alle andre drenge i hele Danmark. Men jeg kan godt klippe skaldet, hvis gider det. Ikke at klippe, så jeg tror bare, at det er gro. Nu er vi bevæget os ud. Ej, jeg har ikke rettet over. Nej, nå. Trine, hun skal op og tjekkes for corona nu. Så er vi ankommet til Aalborg nu. Og Trine, hun skal tjekkes. Her der er sådan nogle, der er sådan en telt her. Ja. Hvor man kan blive tjekket. Vi skulle gå lidt væk, for vi må ikke være i nærheden af de måske potentielt smittede. Så vi mindsker risikoen for spredning. Nu har vi lige valgt at gå en tur ned på havnen, mens vi venter på Trine, hun bliver færdig med sit corona-tjekning. Ja, det er godt vejr. Vi har valgt at sætte os ned her sammen med alle mulige andre folk. Altså, vi sidder bare også. Og der er mega mange folk. Ej, mega mange. Men der er nogen, der skater, og nogen, der spiller bars. Politiet har lige været forbi med at se dem to gange. Så de holder ro og orden i gaden. Det kommer faktisk lige her bagved os. A few moments later. Nå, Trine er færdig nu, så vi er på vej tilbage. Vi har siddet hernede i 10 minutter. Nej, det har vi ikke engang 5 minutter måske. Men der var dejligt varmt. Ja, yeah. Der var skaterboys til det. Nu har vi lige været på Mac'en. Og jeg har købt en Sunday Deluxe. Og jeg har købt meget. Jeg har købt en chicken salsa og nuggets og pommes frites. Så har jeg købt noget story. Ja, og vi tog i drive-in jo selvfølgelig. Okay, det her det er det kogte. Ej, det her, det er koldt. Skal du ikke fortælle? Vi laver drop test. For at se, hvad for en, der vejer mest. Ej, Simon! Virkelig! Hvis I var lidt i tvivl om, at vi lavede det, så diskuterede vi om, hvilket æg, der vejede mest. Om når det er kogt, eller om når det er ukogt, altså råt. Så vi lavede drop test. Og vi kunne konkludere, at de vejede næsten lige meget. Så er vi ude at gå nu. Vi er på vej op til Lottes far. Du skal sige noget nu. Nu har jeg sagt noget. Okay, vi har været oppe med min far i... Vi er her så stadig. Jeg har sagt, vi har kommet. Nej, det er bare fordi du sagde, at vi har været her, så var vi bare gået. Ja, men vi har stadig, vi har været her i nogle timer, og vi har fået bollerkaj til aftensmad, og vi har lavet TikToks og fået slang, og nu skal vi til at have hummer, og til hun er sur, fordi far han gik ind for hendes TikTok. Du mangler da en lasse. Værsgo. Åh, det der. Så i dag har vi fået vores studenterhue, og mit nye batteri til min computer er kommet. Jeg står lige herude på badeværelset, fordi det er der, der er bedst lys, så kunne I lige se studenterhue. Og vi har bestilt ved Serial Cypher, hvor jeg har bestilt sådan en sej kop, eller kop, champagne glas hedder det. Og så er der en kuglepind med, så er der sådan et beslag til huen, eller hvad det hedder, dække. Så har vi huen her. Det er så min hue, jeg har valgt at få den i sølv. Og så med velour. Ja, så må vi håbe, at vi skal bruge den til nogen. Så står der mit navn bag på og gymnasie. Der er et bånd her, hvor der står Papa Simon, for det bliver kaldt på et tidspunkt. Så er der en saks. En UV-kuglepind. Et flag og en fløjte. Og så sådan noget bling bling i den her pose. Så er der sådan en puste i. Så er der også nogle ting, man kan sætte på, hvis man ikke gider at klippe i hovedet, som jeg egentlig synes er smart nok. Så har jeg lige sat mod i køkkenet, fordi jeg skal skifte batteri på min computer nu. Og jeg har valgt selv at gøre det, fordi at det er billigere, og jeg har set en video på YouTube om, at det ikke er så svært. Jeg håber, det kommer til at virke, fordi jeg er godt nok træt af, at min computer kan næsten ikke fungere. Så vi satser og krydser fingre. Tak fordi I så med på denne video. Husk at like og subscribe nede i bunden. Det var alt for denne gang.